Tillykke med prisen, Brute Maxin. Hvorfor var det, du ikke kunne komme til showet? Jeg kunne ikke, fordi jeg skulle blive kus til hjemløse hunde. Ja, man må da sige, at det var velfortjent. Ja, man må sige, at det var den korteste film, der var nomineret. Ja, det må man sige. Den varede helt nøjagtigt 33 sekunder, og det var endda med rulletekster efter filmen. Vi synes, rulleteksterne skulle med, fordi 17 sekunder, det var for lidt til at lukke folk på biografen. Når man er oppe på det samme 33 sekunder, kan man bedre nå at spise sin popcorn og drikke sin cola. Kan du sige lidt om filmen, inden vi ser en lille bid fra den? Ideen opstod, når to moderne mennesker møder hinanden. Og du har så valgt en teenagerdreng, der møder en voksen kvinde med bæreposer på vej hjem fra supermarkedet. Hvorfor? Nogen skulle jo handle om. Det var ikke kun min idé. Hele holdproduktionen har arbejdet de sidste 3 måneder på filmen. Lad os se et lille klip fra filmen. Umiddelbart siger det mig ikke så meget, må jeg indrømme. Vi flytter os lige lidt herover af, fordi at nu er der kommet en traktor, der skal læse reservedele af til hundehuset. Vi er også selv svært ved at forstå, hvad det var, vi har skabt. Da vi sad ved klippebordet, fik vi en genial idé at lægge musik på. Lad os nu se den igen med lyd! Wow, nu rykker det satan i, men nu må man forstå hele scenen på en mere traumatisk måde. Ja, den giver ligesom lidt mere lyt til. Lad os nu give en hånd for vores musikere. John, ned! Ja, hej. Vidste du med det samme, hvilken genre musik du skulle spille, da du så manuskriptet? Ja, det så lyset klart. Det skulle være moderne og tidsløst, men frem for alt skulle det være kort. Vi vidste på holdet, at John ville være den rette mand til jobbet. Mit mål var også at skabe et værk, som der kunne stå til eftertiden. Vi diskuterede også meget, hvordan musikken skulle underbygge det tilfældige møde og den hurtige afsked. Og det var så alt, hvad vi havde her fra John Maxin i Australien, hvor vi bygger hus til hunde. Farvel.